Hvis du bliver ved med at gå foran mig, så kan du holde det. Salen, er du på vej hjem med, eller hvad? Nej, når han glemte sin taske, så skal man lige hjem til den, og så skal man lige skrive en halv roman, inden hun kunne løbe hjemmefra. Der var venner. Det er da sådan en smuk by Aarhus, hva'? Ja, bor der? Ja, jeg bor herude, jeg ved ikke om du kender det. Nej. Det er Mølleparken. Ja, jeg har hørt om, ja, det ved jeg godt, der har jeg en veninde, der boede ude. Okay. Hvem var det? Emma. Hun er et år ældre end mig. Eller halvt år ældre end mig. Okay. Bor hun der endnu, eller hvad? Sgu ikke med. Hun sejler meget, hun er serverer på et skib. Serverer på en færge i en år. Hun er bare solgt lejligheden for. Okay. Hvor skulle du mødes med hende? Skulle du ikke mødes med hende inde ved 7-Eleven? Ja, nu skal jeg mødes derude. Hvorhen? Jeg stiller mig med den kugle, der lige ved siden af kuglen. Okay. Ved kuglen der? Ja, og så kommer hun fra gågaden. Gågaden, det der. Okay. Det er faktisk sjovt med den kugle. Ved du hvorfor den er blevet lavet? Nej. Det ved jeg faktisk heller ikke. Jeg er faktisk heller ikke. What? Ja. Skriver du med hende nu? Nej, hun er lidt smuttet. Hvad? Hun har nok om 4 minutter, så. Hvis hun skal holde i 7 minutter. Hvordan så hun har brun hår, havde hun ikke? Ja, hun kender bare Aarhus ud og ind, mand. Hvad? Hun kender bare Aarhus ud og ind. Hun enten sådan her, eller sådan i København. De er også lejlighed i København. Hvor bor hun i København? Nej, hun bor i Aalborg. De har lejlighed i Aarhus, når de lige besøger Aarhus. Så har de en lejlighed i København, når de lige besøger København. Okay. Det var da helt vanvittigt. Det er nok. Og faren havde lige købt sådan en helt ny Mercedes firehjulstrækker. Og de er jo sgu da lækre, de 3 piger der, hva'? Det er sikkert gammelt tøj. Hvad? Det er ret gammelt tøj. Ja, det kan godt være. Det er jeg så nok lige for gammel til. Ryger du eller hvad? Nej? Ja? Nej. Jeg skal aldrig gøre det. Aldrig. Jeg har sagt nej hver eneste gang. Ja, det er jo en dum vane. Ja. Forsyningssystemet, det er ikke trænge. Hvad for noget? Ja, det er sådan en sidste skoledag. Nå. Og nogle, dem der er nogle ordentlige jæder, det er lige at spænde op her. Så gør du. Ja, det gør det. Ja. Må se en taske med, har jeg våget at se. Er det ikke Domkirken, der er derovre? Ja, Er det ikke Domkirken? det er nok. Det ligner en kirke, så det er nok. Jeg skal ikke få alt, hvad det lort der. Ja. Jeg fik en p-bøde, for jeg holdt parkeret i et ulovligt sted, og så fik jeg en p-bøde i den der Mercedes. Gør du det? Ja, det gjorde hun i sådan en Mercedes, et eller andet sådan en kæmpe firehjulstrækker, og hendes far han har købt. Ja? Hun kører i firehjulstrækkeren, en Mercedes der. Ja? Moren kører en Fiat, og faren kører en Audi A6. Ja? Den er 6. Ja, det er... Den skal jeg lov at køre en dag, det skal jeg bare. Ja, det er helt sikkert. Nå, hvor er du så henne? Hvorfor går du ikke... Kom hun dernede fra, Ja, eller men hvad? jeg ved sgu ikke, hvis vi går lige forbi en anden, du ved det. Kan man så bare gå med hovedet sådan her? Okay, ved det. Fuck. Ja. Jeg står der i 45-60 minutter, hvis du er så går jeg hjem igen. Gør hun det, eller hvad? Ja, så når du står der 45-60 minutter, så finder man sgu da også. Ja. Jeg står der så længe. Men er du sikker på, at det er den kugle, der hun snakker om, og ikke Så den, jeg der så er lidt billeder. længere nede? Jeg så billeder. Er det den der? Der ser godt meget mindre ud i billedet. Nej, det er mærkeligt. Og det bliver da spændende. Det er godt nok. Jeg kan ikke så her. Der skal være en time og et eller andet. Har du ventet en time? Jeg kommer 18.40. Okay. Men det er sgu langt til at vente, når hun bor lige dernede. Det er sgu fandme lige meget, altså. Hvad man gør for damer, som siger. Fuck, der er mange unge, der ryger. Jeg tror ikke, det er gamle, der har ryget, og drikker og det der. Ja, ungdommen nu om dagen. Jeg siger skoledag, og de der, så skal vi bare. Kender du ellers andre her i Aarhus? Nå, Hvordan kan være hende der, hun er i Aarhus? fordi at hun, det var fordi hendes
Men inden vi blev brændt, så skulle hun herned. Blev brændt? Hvem var det? Men det var hende, jeg fortalte om, der var død. Hvem? Hendes veninde var død. Så Hvad hed hun? Louise. Louise? Okay. Hun har også holdt på Genser. Hun kom fra København. Ja, hun blev simpelthen brændt. Ja, hun har sagt lige fra sig, der dengang hun er ret gammel, nu ser hun, at hun skal brændes. Okay. Så kigge efter en stor bred røv. Det er ikke så først se. Hvem brændte hende så? Det gjorde, nej, hun blev brændt i kirken. Nå. Så skulle hun herned, fordi at der har hendes mor var begravet, så skulle hun herned. Okay. Men så har hun været til begravelse i dag, eller hvad? Ja, brændingen sådan en kugle, og så har vi taget sådan en stor blomst eller et eller andet. Et eller andet. Hvorfor har du ikke en blomst med til hende? Hvorfor skulle jeg det? Det var sådan en ros. Hvis det er første gang I mødes, så skal du da have en blomst med. Jeg magter ikke. Hun kender mig, så det skulle det ikke også. Ja, der er bare mange mennesker, så det er lige om at se hende. Ja, det kan da være nemt at overse nogen. Men der er selvfølgelig flere indenfor, så... Jeg stiller mig udenfor med en kugle der. Nå. Ja. Ja. Men det bliver da spændende, når hun kommer. Jeg skal bare have Hvor gammel er hun? 20. 20? Ja, det er også. Og det er jo perfekt. Hun er 19 dage yngre end mig. Okay. Så er det så tæt. Men det er jo godt nok. Mm-hmm. Skal I så i byen senere, eller? Det må nej, vi skal cykle og drikke. Det skal hun først i morgen. Ja. Og du drikker måske slet ikke, eller hvad? Jo, nu skal jeg i byen i morgen. Ja. Skal du med der, eller hvad? Nej, jeg skal hjem, men fordi min far er så fucking syg. Skal du hjem i morgen, eller hvad? Ja. Jeg havde en far med. Men der var ventet en time, hvis du sådan ikke dukker op. Det gør hun da, helt sikkert. Så går du bare hen til hende. Så siger jeg, hvad er der resten? Så går du bare hen til hende. Så var udenfor, så hun kom ned hen. Det er helt galt. Så hun står her 55 minutter. Hvad nu, du slet ikke kommer? Skal du så sige til Aalborg igen, eller hvad? Ja, hun skal nok komme. Jeg skal sove i hende, siger hun. Så må hun næste der. Hvor skal hun sove? I en lejlighed der. Nå, Jeg skal sove i hende, og sådan er bare. men det er godt nok lang tid at vente en time. Nej, det er ikke så. Jeg skal gå for. Men venter du på det en time? Hvad? Sort boks med hul i, det kan jeg bare ikke lige se nu, men ja. Prøv at skrive til hende. Nej, det er skidt noget. Så åbner sådan nogle på vlogget, så burde det meget svært at være. Hvornår var det, hun skulle være her? 4 minutter sagde du, da jeg kom? 7 minutter, sagde hun. 7 minutter? Ja, vi har sgu også snakket sammen i 7 minutter, har vi ikke det? Ja, det åbner sådan nogle vlogget, så... Prøv lige at spørg om, hvor hun bor, så kan vi lige gå derned. Nej, det er lige meget. Jeg finder det selv. Jeg er sgu ikke så. Jeg har en adresse. Jeg er sgu ikke. Jeg kan da lige gå ned og vise dig, hvad det er. Jeg ved det, at åen den ligger jo lige hernede. Vi skal ikke dernede, vi skal i byen. Så derfor gider vi ikke med sammen. Ja. Jeg kan ikke følge med. Jeg går bare. Ja, så vil du tage en taxa, de ved, hvor det er henne. Nej, jeg går sgu godt. Jeg har lange ben. Hvad? Jeg har lange ben, så jeg går bare. Ja. Nå, det kunne være, at jeg skulle videre i teksten. Ja. Men kan du hygge dig? Hej.